Lad os nu snakke lidt om en af de mest berømte læresætninger i matematikken. Det er Pythagoras læresætning. Pythagoras læresætning. Læresætning. Den har med retvinklede trekanter at gøre. En retvinklet trekant er en trekant, der har en vinkel på 90 grader. Her er det her vores vinkel på 90 grader. En 90 graders vinkel bliver dannet, når den her side går lige fra venstre til højre, og den her går lige op og ned. De to sider står vinkelret på hinanden, og vinklen mellem dem er 90 grader. Det er en ret vinkel. Pythagoras læresætning kan vi kun bruge, når vi arbejder med retvinklede trekanter. Pythagoras læresætning kan vi kun bruge, når vi arbejder med retvinklede trekanter. Den kan ikke bruges på andre typer trekanter. Det lærersætningen gør er at fortælle os noget om trekantens sidelængder. Den her side er a, den her side er b og den her side er c. Og læg mærke til, at c er siden modsat vinklen på 90 grader. Det er meget vigtigt at holde styr på, hvilken side der er hvad. Pythagoras læresætning fortæller os, at a, i anden, at a i anden plus b i anden er lige med c i anden. a i anden plus b i anden er lige med c i anden, og den viden kan vi bruge. Hvis vi kender to af sidelængderne i en retvinklet trekant, kan vi bruge formlen til at finde den tredje. Og vi skal lige lære et nyt ord mere. Den længste side i vores retvinklede trekant er siden modsat den rette vinkel. Det er den side vi kalder c her. Den side hedder også hypotenusen. Hypotenusen. Et svært ord for noget ret simpelt. Vi kalder altså den længste side i en retvinklet trekant, nemlig siden modsat den rette vinkel, kalder vi altså hypotenusen. Okay, nu hvor vi har styr på Pythagoras læresætning, kan vi begynde at bruge den. Det er en ting at kende sådan en formel, men det bliver først rigtig sjovt, når man bruger den. Og lad os sige, at vi har en retvinklet trekant. Prøv lige at tegne den lidt bedre. Sådan her. Det her er en retvinklet trekant. Den her side har længden 9. Den her side har længden 7. Og så skal vi finde længden af den her side. Og lad os kalde den for C. C er i det her tilfælde også hypotenusen. Det er den længste side. Vi ved altså, at summen af de andre sider i anden er lige med C i anden. Vi ved altså, at 9 i anden plus 7 i anden er lige med C i anden. 9 i anden er 81 plus 7 i anden, som er 49. 80 plus 40 det er 120. Og derudover har vi 1 plus 9, som er 10, og det er altså lige med 130. Og lad os skrive det sådan her. Den venstre side er lige med 130, og det er lige med C i anden. Hvad vil C være lige med? Lad os skrive det her igen. C i anden er lige med 130, eller C er lige med kvadratroden af 130. Og Læg mærke til, at vi kun tager den positive kvadratråd, fordi c skal være positiv. Vi har med en afstand at gøre, så vi skal ikke have nogen negative værdier. Derfor tager vi kun den positive kvadratråd. Det kan vi reducere yderligere, og vi har tidligere reduceret rådtegnet. 130 er 2 gange 65, som er 5 gange 13. Alle de her er primtal, og så kan vi ikke reducere mere se altså lige med kvadratroden af 130 og lad os prøve at lave endnu en øvelse. Og vi beholder lige Pythagoras læresætning her, så man kan se hvad det er vi snakker om. Lad os prøve at sige at vi har en retvinklet trekant her. Den ser sådan her ud. Sådan her. Og det her, det er den rette vinkel. Lad os sige at den her side er lad os prøve at kalde den a. Den her side er 21, og den her side den er 35. Måske tænker man instinktivt, at A vil være lige med 21 i anden plus 35 i anden. Men vi skal dog lægge mærke til, at vi kender hypotenusens længde her. Den er 35. 35 er vores C, og C er den længste side i trekanten. Pythagoras læresætning fortæller altså, at A i anden plus den anden korte side i anden, altså A i anden plus 21 i anden er lige med 35 i anden. Det er lige med 35 i anden. Vi skal altid huske at se i formlen er den længste side i vores retvinklede trekant. Det er hypotenusen, som er siden modsat den rette vinkel. Okay. A i anden plus 21 i anden er altså lige med 35 i anden. Og hvad har vi så her? Det er fristende at bruge en lommeregner, men det gør vi ikke. Vi har altså 21 gange 21. 1 gange 21 er 21, og 2 gange 21 er 42, og svaret er 441. Og vi har nu 35 i anden. Og igen er det fristende at bruge en lommeregner, men det gør vi ikke. 35 gange 35. 5 gange 5 er 25, og vi lægger 2 i mente. 5 gange 3 er 15, plus 2 er 17. Vi skriver 0 her. 3 gange 5 er 15. 3 gange 3 er 9, plus 1 er 10. 5 plus 0 er 5. 7 plus 5 er 12. 1 plus 1 er 2. Og vi trænger 1 ned. 1225. Det her fortæller os, at A i anden plus 441 er lige med 35 i anden, som er 1225. Det er 1225. Og nu kan vi så trække 441 fra på begge sider af den her ligning, og lad os gøre det. 441. Den venstre side vil blive til A i anden. Hvad får vi så på højre side? Vi får 5 minus 1 er 4. Og lad os lige skrive det her lidt bedre. Minus 441. Sådan her. På venstre side af ligningen går de her ud med hinanden. Vi står tilbage med a i anden. Hvad skal vi gøre på højre side af ligningen? 5 er større end 1. 2 er dog ikke større end 4, så vi skal låne nu. Det her bliver 12, og det her bliver 1 en er ikke større end 4, så vi skal altså låne igen. Væk med det her, så bliver det her 11. 5 minus 1 er 4. 12 minus 4 er 8. 11 minus 4 er 7. A i anden er altså lige med 784. Vi kan også skrive, at A er lige med kvadratroden af 784. Og nu er det altså virkelig fristende at bruge en lommeregner. Men det gør vi ikke. Lad os lade være med det. Vi er seje. Det her er to gange hvad? 392? 392 gange 2? Det er lige med 784. Hvad ganget med 2 giver 392? Hvad er det? Det er 196 gange 2. Ja, præcis. 196 gange 2 er helt klart 392. Vi skal virkelig passe på, at vi ikke laver fejl her. Hvad ganget med 2 giver 196? Det gør 98. Okay, jeg lader så fortsætte. 98 er det samme som 2 gange 49. 2 gange 49. Vi har altså vi har altså 2 gange 2 gange 2 gange 2, det er altså 2 i fjerde, det er altså 16 gange 49. A er altså lige med kvadratroden af 16 gange 49. Og vi har altså nu to kvadrattal. Kvadratroden af 16 er 4, og det skal ganges med kvadratroden af 49, som er 7, det er altså lige med 28. Vi får altså ved brug af Pythagoras læresætning, at den her side er 28. Okay, lad os lige lave en til. Man kan simpelthen aldrig få for meget øvelse. Lad os sige, at vi har en trekant her. Og den her tegn er stor nu. Så er den her. Det her, det er vores trekant. Det er en retvinklet trekant. Den her side er 24, og den her side er 12. Vi kalder den her side B. Og først skal vi finde hypotenusen. Det er den længste side og siden modsat vinklen på 90 grader. Og måske tænker man, hvordan kan vi vide, hvilken side der er størst, når vi ikke kender B? Hvordan ved vi det? Vi ved dog, at det er siden modsat vinklen på 90 grader. Det her er altså hypotenusen, så den her i anden plus den her i anden er lige med 24 i anden. Vi har altså B i anden plus 12 i anden er lige med 24 i anden. Vi kan altså trække 12 i anden fra på begge sider. B i anden er altså lige med 24 i anden minus 12 i anden, som vi ved er 144. B er altså lige med kvadratroden af 24 i anden minus 12 i anden. Og nu er det igen fristende at bruge en lommeregner. Og lad os bare gøre det. Sidste regnestykke var så ondskabsfuldt, at vi stadig lige skal komme os, tror jeg. Okay, her har vi 24 i anden minus 12 i anden er lige med 24,78. Lad os prøve at gøre det på en anden måde også. 24 i anden minus 12 i anden er lige med 432. B er altså lige med kvadratroden af 432. Og lad os prøve at faktorisere det igen. Vi har fundet svaret, men måske kan vi skrive det med et rodtegn. Det her er 2 gange 216. Og 216, det er vist ikke et ø, kvadrattal. Nej, det er ikke et kvadrattal. Så vi kan ikke tage kvadratruden af det. Og så vi bliver altså nødt til, så fortsætter vi altså bare. 216 er 2 gange 108. 108 er 4 gange hvad? Det er 4 gange 27, som er 3 gange 9. Og hvad har vi så? Vi har 2 gange 2 gange 4, så det er 16. 16 gange 9 gange 3, er det rigtigt? Vi bruger en anden lommeregner. 16 gange 9 gange 3, det er lige med 432. Vi har altså B er lige med kvadratroden af 16, gange 9 gange 3, hvilket er lige med kvadratroden af 16, som er 4, gange kvadratroden af 9, som er 3, gange kvadratroden af 3, og det er lige med 12 kvadratrødder af 3. B er 12 kvadratrødder af 3. Forhåbentlig var det her brugbart for dig.